popcorn i kanonen. Og Anna, ved du hvad? Du skal lige have noget beskyttelsesudstyr på. Det er meget vigtigt, når man sådan skyder folk i hovedet med kanon. Så derfor skal du have en papirspose på hovedet. Og Anna, du kan lige stå herovre. Sådan der. Godt. Anna. Så er hun blevet. Ja, godt. Du skal bare stå der, Anna. Og ved I hvad? Når man skal skyde folk i hovedet med kanon, så er det meget vigtigt, at man har nogle medskyldige, så man kan sige, det var de andre, der gjorde det. Så unger, skal vi skyde Anna i hovedet med kanon? Det kunne jeg køre. Skal vi skyde den gamle dame i hovedet med kanon? Det er jeres børn, det her. Nå, godt. Jeg tror, vi er klar. Og så skal vi lige hjælpe hinanden alle sammen ved at råbe 3, 2, 1, fyr. Er I med på det?